Adam. Undskyld, jeg kommer for sent. Ivan Fjeldsted, men Ivan er helt fin. Ja. Og du må undskylde, hvis jeg virker en lille smule forvirret, men jeg må indrømme, at jeg har virkelig glædet mig til, at det skulle komme. Så skal vi ikke bare se at komme afsted? Så snupper jeg din taske. Ja. Det synes jeg var. Ja. Kom. Det er tit, at folk, der har været i fængsel, de er ret ømme omkring deres ting. Er det ikke? Har du boet på landet før? Det er så her, vi bor. Og det er vores lille kirke. Nu skal du næsten lige se den her også. Det er vores æbletræ. Og det er vi rigtig stolte af. For der er mange på i år. Der er rigtig mange i år. Og det er nok på grund af den varme sommer, tror jeg. Ja. Men de er ikke modne før om 2-3 uger, så du skal ikke spise det her. Kom med en gang. Godmorgen. Godmorgen. Det er Adam, som skal være sammen med os. Og Adam, det er Khalid, det er Gunnar. Er du dum på din ansigt? Tror du, jeg skal hilse på skallepande? Ja. Jamen, der bliver masser af tid til at komme til at sige den slags til hinanden. Skal vi, Adam? Hvad står ordet for? I Adam O. Petersen. Hvad er historien med det ord? Det må din far og mor have fortalt dig. Jeg glemte at spørge. Det er et godt svar. Så står der her, at du er nynazist. Jamen er du virkelig det? Og det er da ikke det første, man tænker på, når man lige ser dig. Og hernede? Ja, der står der, du er ond. Jamen det er jo simpelthen noget af det frækkeste, man kan skrive på folks CV. Jamen er du ond? Eller er du da ond? Hvad? Nej, vel? Ved du hvad? Det her, det skal du simpelthen bare glemme, fordi der findes ikke onde mennesker. Det tror vi ikke på. Jo, det er da klart, at hvis du kun ser efter ondskaben, jamen så er verden der ond. Men hvis man nu prøver på at fokusere en lille smule på det gode, som vi gør her i huset, og det gør vi altså. Jeg ved ikke, hvad du har hørt nede i byen. Men så bliver verden der en lille smule lysere. De seneste par år, der har djævlen rent faktisk set en hel hær folk op for at teste os. Men vi har affejet dem alle sammen hver gang. Alle, der har været her, de har fundet Gud på den ene eller den anden måde. Nu mødte du lige Khalid og Gunnar. Hvad? Dem mødte du. Det så jeg. Gunnar. Han blev prøveløsladt for 4 år siden. Og han skulle oprindeligt kun have været her i 3 måneder, ligesom dig. Men så valgte han at blive her. Og Gunnar, han var vel det, man kan kalde alkoholiker dengang. Og han stjal for folk, og han voldtog piger. Men nu har han været tørlagt i 26 måneder. Og han er begyndt at studere teologi. Og han er ikke den eneste. Og der er mange flere end ham. Der er også Khalid. Khalid, som du mødte før. Ham så du mødte. Ja. Han røde tankstation. Adam, kan du huske? For nogle år siden, der var en ung fyr, der blev skudt. Da han var på vejen for at købe kondomer. Nej. Men det var Khalid, der gjorde det. Og han må stadigvæk ikke komme på statteren. 2 gidseldramaer og et hav af tankstationer bag sig. Men nu, så har han begyndt at lære dansk, og han taler så fint. Kan du ikke bare holde din kæft med det der og fortælle mig, hvad jeg skal lave? Nej, det kan jeg ikke, Adam. For det er faktisk det, du selv skal finde ud af. Det er det eneste, jeg håber på, at du finder dig et mål. Ellers er der ikke nogen krav. Hører du overhovedet efter, hvad jeg siger? Ja, det mener jeg da, jeg gør. Og i en hvilken som helst anden given situation, så vil jeg da påstå, at du var fræk, det du så sagde til mig lidt. Men den diskussion synes jeg ikke, vi skal tage nu. Skal vi ikke prøve at fokusere på, hvad dit mål kunne være? Adam, hvad kunne dit mål være? Okay. Så vil jeg gerne bage en kage. Bage en kage? Nå, en æblekage? Ja, en æblekage. Mit mål er at bage en kæmpe æblekage. Med æblerne ude fra haven? Ja, med æblerne ude fra haven. Det er en god idé.
Ved du hvad? Adam, jeg tror, vi har fundet dit mål. Du skal bage en æblekage. Du passer træet til den 1. august, indtil æblerne er modne. Så skal du plukke den, og så skal du bage en kage. Sådan. Jeg vil bare lige give dig den her. Den har både det nye og det gamle testament i sig, så den kan være god her. Så godt. Men ondskaben har jo mange ansigter, og det kan være svært at skelne, og derfor endnu sværere at vælge side. Specielt i dag, hvor der bliver sagt så mange ting nede i den ene og den anden by. Og alting er blevet så nuanceret, også vi mennesker. Jeg plejer gerne at sige, at hvis skakspillet havde gennemgået den samme udvikling, som vi mennesker har de sidste 2000 år, så havde dronningen stået i forreste række, tårnene havde stået skævt, bunden havde været brættets vigtigste brik. Vi ved ganske enkelt ikke længere, hvem vi er, og denne rådløshed giver... Keder vi dig på? Er det uinspirerende at sidde og lytte til Guds ord? Keder vi dig? Jeg skal på toilettet. Og det kan ikke vente? Helst ikke. Vi slutter om 20 minutter, Poul. Jeg tror godt lige, Poul han kan vente i 20 minutter. Lad den gamle mand gå på toiletkrafthelvede, så han kan skide den fred, så vi kan begynde synge på den sang nu. Ja. Ja, godt. Demokratiet har talt. Så gå, Poul. Gå ud og skid. Men du kan ikke komme ind igen, når du først har været ude. Det ved du godt, ikke? Det gør heller ikke noget. Og du bliver nok også nødt til at gå hjem på hospitalet, for du kan ikke bruge kirkens toilet. Hvorfor ikke det? Jamen, fordi det er aflåst under gudstjenesterne. Hvorfor? Ja, på grund af sikkerhedshensyn. Godt. Så fortsætter vi, hvis I ellers får lov til det, af Poul. Vi synger 634. Du ved det nok, mit hjerte. Der er stegflæsk med persillesovs. Det var en god prædiken i dag, synes du ikke? Det var i hvert fald kortere, end den plejer. Det er nu sødt og gammel porn over kaffe. Ivan, han er altid efter ham. Det er fordi, han går midt i teksten. Han kan heller ikke være det bekendt. Han gør det altid. Fordi han var i koncentrationslejr under krigen og sådan noget. Så er han blevet lidt rastløs på sine gamle dage. Han er 86. Det bliver sgu heller ikke sjovt, når man selv når op i den alder. Du skal ikke tage dig af, Ivan. Han er god nok. Og du skal i hvert fald ikke begynde at skændes med ham.
Simon, hvad fanden laver du? Nej. Min telefon? Ja, undskyld, jeg troede, det sov. Og min punkt? Hugger du min ting? Simon, blev fuldstændig sindssyg. Skrid ind til dig selv, Fedberg. Så godt, ikke? Skrid! De rører sig ikke ud af flækken. Nej, de er krafthelvede frække, de møgfugle. Ligesom den slagterhund. Du hjem med det, den forpullede fugl. Hvad så? Hvad gør vi så? Der bliver ikke mange æbler tilbage til den dejlige kage, Adam. Hvis ikke vi får brugt med det problem her. Perker, må du være god til at klatre i træer. Kan du kravle op og sætte den? Hallo, jeg snakker ikke til dig, så fat det, mand. Jeg ved i hvert fald ingenting om fugle. Det har vi aldrig prøvet før. Hvad gør man normalt i sådan en situation? Gunnar? Man lader den være i fred, tror jeg. Ivan, hvorfor kan de ikke bare få lov til at spise af de æbler? Fordi det er Adams æbler, han vil gerne bage en kage til os. Krafthelvede, ham der, han kan ikke få noget bag. Ej, det ved vi jo ingenting om. Og hvis Adam han går rundt med en lille drøm i maven om at bage en kage til os, så synes jeg ærligt talt, det er vores opgave at støtte ham. Jeg kan da se på det, han ikke kan bage så meget som den bolle. Og din kæft, du. Jeg kan da se på det. Pas sgu da. Ja, du kan røve. Hvad fanden ved du om det, din lille perkerlort? Det er godt, Adam. En rigtig indstilling. Sådan en indstilling kommer der nemlig kager ud af. Nu kommer altså flere. Det er simpelthen så frækt. Ja, det er godt, Adam. Meget autentisk. Nu gad jeg godt at se den fugl, der så kom her igen, hva'? Hastrup Fjeldsted. Ja, Ivan er helt fint. Jeg hedder Sara Svendsen. Det er min assistent, Adam. Jeg er altså ikke her fra egnen. Jeg vil gerne have været til din gudstjeneste, men jeg kunne ikke. Jamen, det skal du da ikke stå undskyld. Det er jo kun dig selv, der snyder ved ikke at komme til gudstjenesten. Men hvad er det med dig? Det er da helt galt, hva'? Skal vi begynde at snakke lidt? Jeg mødte en fyr for nogle måneder siden. Er mælken altså sur? Det er fint, jeg bruger slet ikke mælk. Ja, nu tænker jeg mere på Sara, ikke? Det gjorde jeg da også. Det gjorde du sgu da ikke, mand. Det gjorde jeg ikke. Du siger, at det gjorde jeg ikke. Er det, du siger? Hva? Jamen fint, så lad os da tage den diskussion lige nu her. Det er da måske også det helt rigtige forum at gøre det i. Men lad os da se, hvad Johannes 4:46 siger til det. Og han kom nu der til Kana i Galilea, hvor han havde gjort vand til vin. Og der var der en kongelig embedsmand, hvis søn lå syg i Kapernaum. Og Jesus sagde, alt hvad du ønsker mennesker gør mod dig, skal du gøre mod dem. Så måske er det en lille smule frækt at gå og sige til folk, at jeg ikke tænker på andre. Hva? Ved du hvad, det gør ikke noget. Jeg bruger ikke mælk. Men måske var der et par småkager til sig. Men det gør ikke noget. Jeg tager Adam, orker du at gå ud og kigge i kagedåsen, om der skulle være et par småkager til Sara og mig? Jeg skulle måske slet ikke have været kommet. Jo. Men du har mødt en fyr. Ja,
Altså, jeg har været i Indonesien i nogle måneder, fordi jeg arbejder for Verdens Naturfonden, ikke? Og der elskede jeg min mand. Og blev gravid. Og jeg har drukket ret meget, da jeg var yngre, ikke? Men nu er jeg medlem af AA, og jeg har været alkoholfri i 341 dage. Og nu siger de, at barnet måske bliver handicappet. Og jeg ved ikke, hvor faren er. Jeg ved, at jeg ikke burde få det lige barn. ikke, men det er så. Hvordan kan det være, at jeg skal have 3 kager, og Sara skal kun have 2? For det synes du så lige pludselig ikke er underligt, at jeg skal have flere, end hun skal. Der var 5 tilbage i dåsen, og så synes jeg, hende så lidt større uden hende. Ja, det tror jeg så ikke, den er. Ja, det skulle da. Jamen, har du målt den? Hvad? Har du målt de kager? Adam, har du det? Det har du ikke, vel? For det gør han nemlig aldrig, og så tror jeg, at vi lægger lov på den diskussion en gang for alle, inden det bliver rigtig pinligt for dig. Skal vi sige det? Men du vil gerne have det fjernet. Eller nej. De siger bare, at der er 60% chance for, at barnet bliver handicappet. Og nu skal jeg beslutte mig inden for en uge, ellers er det for sent. Jeg ved ikke. Altså, jeg tror ikke, jeg kan klare at få et barn, der ikke er normalt. Vel? Altså, 60%, det er ret meget, ikke også? Det er jo bare statistik, så. Nu skal jeg fortælle dig noget. Ja. Da min kone og jeg, vi skulle have vores første barn, så fik vi også at vide, at der var 75% chance for, at han var handicappet. Og vi kunne sagtens have været skræmme af statistik og fornuft, men vi prøvede at vælge at se positivt på det og tro på det gode. Og nu, når jeg ser ham løbe rundt ude i haven og spille fodbold, eller bare det, han sidder ved sit lille skrivebord og laver lektier, jamen, så er vi da lykkelige over, at vi har taget det her valg og fået ham. Det tror jeg ikke, du kan finde nogen, der siger, at vi ikke er i hvert fald. Djævlen, Sara, tester os hele tiden. Og så er det vigtigt, at vi holder fast, og vi tager de rigtige valg. Hvis vi nu bare gik rundt og fulgte vores fornuft hele tiden, så ville verden da være et mørkt sted at leve i. Sara, du skal følge dit hjerte. Så skal du få det barn. Godmorgen. Au, for satan! Fanden slår du ikke for det komfur? Det er noget værre noget, det her. Hvad sagde pastor Fjeldsted til det her? Jamen, han er sgu da en lallende idiot. Ja, han kan sgu godt være lidt lang i snottet i, men han er en god dreng. Han har den onde lyne med heller ikke haft det nemt. Alting er gået galt, og lige fra starten. Moren, hun døde, da hun skulle føde ham. Jeg havde inde på stuen ved siden af. Men så boede han jo hos faren og søsteren, indtil de fjernede ham. Men Ivan? Fjernede de Ivan? Nej, der var sgu ingen, der fjernede Ivan. Nej, faren dog. Henning, han blev fjernet. Hvorfor? Han knæppede jo de unge sønner sammen, og de kunne knap nok køre på cykel, uden at stå op i pedalerne, så meget pik fik de. Du kan holde din kæft og lave det her.
Ja, du må undskylde, jeg er lidt lige frem, men hvis jeg har lært noget som læge, så er det det, at man skal sige tingene som de er. Alle er sgu bedst tjent med at forklare besked. Adam? Hvad var det for en historie, jeg hørte om komfuret? Det nappede efter dig. Gunnar, glem bare at slukke for den. Adam, gider du ikke sætte dig ned? Jeg vil gerne lige tale med dig. Kan du se, hvad der er ved at ske her? Hvorfor har vi alle de fugle i træet? Vi har aldrig haft fugle før. Og så komfuret. Hvorfor brænder der lige pludselig på det? Jeg tror, der er nogen, der prøver at fortælle dig, at du skal ikke komme i nærheden af det komfur. Eller man kan ikke bage en æblekage uden at bruge et komfur. Jeg tror, at Satan han er i gang med at prøve os. Jeg vil ikke lade mig bage min æblekage. Det er nu, han har taget kampen op. Han skal se, om du har styrken til at stå imod. Om vi har styrken. Og han har gjort det med mig lige så længe, jeg kan huske. Prøv at se på din hånd. Ved du hvad, du er skingerne idiot oven i hovedet, du er. Der er ikke nogen, der har gjort noget. Gunnar, glem at slukke for det. Nu kender jeg jo Gunnar, og jeg ved tilfældigvis, at han er meget omhyggelig med at slukke for den slags ting. Ved du hvad, han er pissefuld. Han ved ikke, hvad han lærer, det fede svin. Overvægtig og fuld, det er mange anklager på en gang, som der måske var en forklaring til, ikke Adam? Og hvis du havde givet at lytte en lille smule til Gunnar, så havde du også fået at vide, at han var Danmarks største talent inden for tennis, da han var ung. Alt var let for ham dengang. Han vandt alle sine kampe. Men så er der en bold, der bliver dømt ud, selvom den helt klart er inde. Gunnar han taber for allerførste gang, og han begynder langsomt at gå i hundene. Okay. Og så med Khalid. Det var Jens Jackel om det her. Jamen, hvad prøver du nu at fortælle mig? At de to idioter, du har rendt, ikke er kommet en skide videre. Du er til grin. Jeg synes, du skal løbe ned i byen og sige til folk, at de ikke må bruge hue mere. En elefanthue! For helvede om sommeren! Ja, det er måske sommer for dig, men Khalid han er fra de varme lande. Der er der 17.000 i kontante for helvede! Du famler rundt i blinde, Adam. Khalid, han er ved at spare op til noget nyt tøj. Og det vidste du ikke. Men du vil hellere kaste rundt med anklager. Giv mig min telefon, min punkt, eller jeg smadrer dig. Kom. Hvad er det min, det der? Du skal holde for mine ting. Er du med på det? Og du vil være glad for, at jeg ryger ind igen. Ellers har jeg smadret dig hver dag i resten af dit liv. Færdig du det? Hva? Jeg kører lige op på skadestuen, så I skal ikke tænke på mig til mig. Kommer du forbi en kiosk? Det kan jeg sagtens, ja. Kan du så ikke lige tage lidt hostesaft med til mig? Jo. Hvad er den hedder? Fra Nosen. Det er rigtigt. Adam, du kan måske lige tænke over, hvordan vi får hæs på de fugle der, hvis du får tid. Se en gang. Den her, den kan ikke spores, men du skal alligevel smide den væk. Kan du overhovedet skyde med den hånd? Ja. Hvordan med ham præsten der? Har du tænkt dig at nakke ham? Han er syg skald, mand. Det er sådan en, der har fået den i røven, da han var lille, du ved ikke. Og så han bliver totalt ensporet, ikke? Så kører han den der med at vende den anden kind til.
Hvad har du tænkt dig at gøre? Og du er ude om 11 uger, mand. Vi sidder og venter på dig, du skal derhjem, mand. Esben kan kraftedeme ikke styre jer, hvad er du gang i? Jeg har sgu da ikke tænkt mig at skyde ham din spade. Undskyld, jeg prøver at forstå, hvad sker der? Jeg skal knække ham. Den provokerende idiot og al hans godhedspis. Det er ikke noget med den der pæretær, der gør, vel? Esben siger, at du hele tiden snakker med en pæretær. Det er en ævlekage, okay? Ja. Det er ligegyldigt. Det er fordi, jeg kom til at sige, at jeg vil bage en ævlekage. Og så bliver idioten ved. Man siger, det er djævlen, der tester os. Det er fordi, der er gået fugle i ævlerne. Skal jeg blive og hjælpe dig, eller hvad? Hjælp mig. Jamen, hvem fanden i helvede tror du taler til? Nej. Ses! Kom så, du skal pusse. Pust den. Pust den. Du skal ikke være bange. Kom så, pust den. Han går nervøs. Det kan man mærke, synes jeg. Den pisser på den kat, krafthelvede. Det kan alle i den by se. Ja, det fungerer ikke. Lambert er en rigtig fin kat, men den duer simpelthen ikke. Da jeg var lille, der havde min farfar sådan et stort kirsebærtræ. Der var også nogle solsort i. Men han gjorde det, han skød på stykker om morgenen, og lige et par inden han gik i seng. Det hjalp. Skød den. Med et våben. Og han brugte et vaffeljern. Selvfølgelig det nok var et våben, Ivan. Hvad for en våben? Sådan lidt her. Ved du hvad? Jeg synes, vi skal prøve det. Tror du kan ramme der, hvor du står? Og det er jo langt væk. Nu vi godt kan bruge pistoler på den kirke. Ja. Krafthelvede, Ivan, det skulle du sagt til mig den tidligere. Lambert? Lambert, er du okay? Lambert, hvad er det, der skete der? Han er død. Det er en lortekat. Han skød min kat. Nej. Nu må vi altså stoppe med at gå og anklage hinanden for alverdens ting, Gunnar. Det var en gammel kat, den var midt af dage, og så falder det tilfældigvis sammen med, at vi står og skyder en lille smule. Men hvis du gerne vil diskutere det, så synes jeg, vi skal gøre det nu. Godt. Og det har været din far for, så vi har fortalt lidt om ham. Ved du, hvad jeg tror? Jeg tror, det bliver en rigtig god dag. Det er så irriterende, at Khalid ikke kommer ind, når vi står her og laver hans liv. Han nok flår over det med Lambert. Hvor fanden har han våben fra? Er han terrorist, eller hvad? Han er i gang med at lave en boligopsparing, så han kan komme hjem til Saudi-Arabien. Du skal se hans drømmehus, det er så fint. En 2-3 weekendomsætninger mere for Statoil. Så er han nok til, at han kan komme hjem. Hvor fanden røver han ikke bare en bankmand, så vi slipper af med den perker med det samme? Khalid er altså meget politisk engageret. Han går kun efter de multinationale selskaber. Derfor han kun røver Statoil. Statoil? Ja, Statoil, det tog hans fars jord på grund af olien. De skød ham og stjal hans land. Så Khalid han tager altså kun tilbage, hvad der tilhører ham. Statoil er norsk. Nej, det tror jeg altså ikke, det er. Statoil er norsk, det ved jeg. Om det må du altså lige huske at fortælle Khalid ved lejlighed, ikke? Så Ivan ved godt, hvad han laver? Det tror jeg. Så længe han bare styrer sit temperament, så tror jeg, det er okay med Ivan. Men Ivan er altså heller ikke helt normal. Også fordi det snart er 7-årsdag for hans kones død. Har han haft en kone? Ja, Linda. Hun spiste en masse hovedpinepiller og tog sit eget liv. Det var fordi, de fik et handicappet barn, Christoffer. Han er spastisk lammet på den ledede måde. Han kan overhovedet ikke bevæge sig. Nej, det kunne hun ikke lige klart. Adam, jeg ved ikke, hvad vi to har rodet os ud i, men det er i hvert fald ikke opskrifter på æblekager, der mangler i den her verden.
Men det ser ud som om, at vi har vundet første runde. Hov. Det var en flot mand, hva'? Er det din far? Det er Hitler. Nej, Hitler er da fuldskæg. Nej, du har ret. Det var ham russeren, jeg tænkte på. Nå, men få nu læst lidt på lektionen, ikke? Ved du hvad, Ivan? Alle Hitlers fjender begik også den fejl, at de tog ham ikke alvorligt. Og det tror du ikke, at jeg gør? Det er simpelthen for frækt, det her. Ja, Poul. Nå, gamle Poul Nordgaard, som ligger inde på hospitalet og har mistet livsløsten. Han var der om nogen nazist, dengang han var ung under krigen. Og du tror da ikke, det er helt tilfældigt, at de lige spørger mig om at komme og peppe ham lidt op? Adam. Så er det ikke koncentrationslejr. Sad! Jeg kan love dig for, at han ikke havde tid til at sidde. Han arbejdede. Hvem har sagt det? Han havde rent faktisk en fuldtidsstilling derinde, hvor han har mødt Goebbels og alle de folk. Goebbels? Ja, det har han sikkert også. Men ved du hvad, Adam? Jeg synes, du skal tage med ind og besøge ham her på torsdag, så kan vi da lige spørge ham om, hvem der render rundt og tager hvem alvorligt her. Skal vi sige det? Dag med jer. Det var godt, I kunne komme. Han er døende, Ivan. Han holder ikke natten over. Jeg har sagt det til ham, så blidt jeg overhovedet kunne. Nå. Ja, men så må vi jo få sendt ham ordentligt afsted. Ja. Hvordan går det med hånden? Godt nok. Godt. Ja. Og snydeskaftet, var Ivan. Det er jo en ordentlig en, man fik der, var. Du behøver sgu ikke bruge flere penge på parfume, Ivan. Den skæver der, det kommer ikke til at lugte noget resten af dit liv, du. Ja. Kom med dig. Hvad er det med dig, var på? Du vil ikke røre din mad. Og jeg har ellers taget en gæst med til dig, som hedder Adam. Nå, Adam Pedersen. Nå, den er helt gal med humør, er den der? Ja, bange. Nej, det er der ingen grund til, vel? Hvad har du lavet i dag? Men hvad med sygeplejerskerne? De bliver lidt sødere ved dig. Du skal ikke bede dem om at være søde ved mig mere. Jeg fortjener det ikke. Fordi der er nogle af pigerne, der har været efter Poul herinde på grund af hans fortid. Men det har vi sat en rigtig effektiv stopper for. Har vi ikke, Poul? Hva? Ja. Og hvad med Miriam? Er hun også blevet lidt sødere? Ja, hun er ved varm kakao til mig i går og puttede mig. Jeg er så sød ved mig. Ja. Men det er da godt, det skal du da ikke være ked af. Jeg fortjener det ikke. Du skal lade være. Jo, du gør. Alle mennesker fortæller en god putter engang, mand. Ja. Og hvad med dynen og puden? Fik hun rystet dem? Ja. Så. Ja. Du må undskylde, at jeg prøvede på at snyde. Jeg kan bare ikke lide at være inde i den kirke. Nej, men det er glemt nu. Så noget, det hænger vi os ikke i, hvad? Det ved jeg godt, du altid siger. Jeg er bange, Ivan. Jeg tager ikke falde i søvn. Jeg er så bange. Pjat og brød. Du har ingenting, du skal være bange for, vel på. Du har levet et langt og rigt liv, og nu skal du prøve at fokusere en lille smule på alle de mennesker, der holder af dig. Og alle de dejlige minder, du har. Ja? Gud. Poul, du skal ikke græde mere nu, vel? Du skal prøve at lade være med at være så hård ved dig selv. For ligegyldigt, hvad det er, du har gjort, så er det tilgivet nu. Hvis du vidste, hvad vi gjorde. Alle de stakkels mennesker. Det kan ikke tilgives. Aldrig. Hold op. Der er jo ingen, der kan huske det der mere. Gud. Ja, nu skal du stoppe, Poul. Hold op med det piveri der. Herregud, så er det jo ikke værre, vel? Vi er jo nogle stykker, der er engang med mig at slå en skævert, men det er da ikke noget, der ødelægger vores humør. Ja? Du er jo vanvittig.
menneske. Hvorfor siger du det, Poul? Hvorfor skal du lige pludselig ødelægge den gode stemning ved at ligge der og være fræk nu? Men jeg vil da hjertens gerne lige tage en diskussion om, hvad jeg er og hvad jeg ikke er, men jeg synes alle til, at det ikke skulle gøres her. Måske skulle vi prøve at fokusere en lille bitte smule på, hvad er det, Gud siger. Og Gud, han tilgiver alt, Poul. Gud, han tilgiver alt. Ja, det er voldsomt. Selvom man har prøvet det her 100 gange før, så er det lige voldsomt hver gang. Har du talt med nogen efter din kone døde? Ja. Jeg har talt med masser. Ja, for det kan jo godt gøre lidt ondt, jo, når ens kone tager sit eget liv. Ja. Nej, det må ikke være rart. Nu tog Linda heldigvis ikke sit eget liv, jo. Tog hun ikke piller? Jo, det må man sige, hun gjorde. Men det var et uheld. Hvordan er det uheld? Det var det sædvanlige. Christoffer havde leget med hendes piller, og så har han lagt dem i en slægtskål. Og så kommer Linda forbi, og hun har altid haft en sød tand. Så hun tror, at det er de gule læber hendes. Christoffer, din dreng. Ja. Så han kan godt røre sig. Ja, hvorfor skulle han ikke kunne det? Jeg troede, han var lam. Christoffer? Nej, det var så vel. Han er ikke til at styre på 10 tønder land. Så sent som i går, der slog han hele vejen i rundbold. Jeg tror ikke på det, Ivan. Det gør jeg ikke. Det her, det er simpelthen noget af det mest vanvittige, jeg nogensinde har hørt. Hvem er det, der har sagt det? Er det Gunnar, der har fortalt den her røverhistorie? Er det Gunnar, der har flyttet lidt med sandheden igen? For hvis det er det, så er det er frækt, vil jeg sige. Jeg vil gerne se ham. Hvorfor tager du dem ikke med i morgen? Jamen, man skal jo med i morgen. Han har jo gået og pladet mig hele ugen om at komme med mig i morgen. Lige præcis i morgen. Godt. Ja. Så kan du selv dømme. Godmorgen. Godmorgen. Christoffer, det er Adam. Adam, det er Christoffer. Og så kunne man måske godt lige rejse op og gå og sige godmorgen. Nej, der rører jeg ikke. Små billeder, Gunnar. Han er jo lam. Hvad sagde du? Jeg skal på den tårn. Ja, jeg må også hellere se at komme i gang. Bliver her. Jeg skal skyde sort fuld på træ. Sæt jer. Han er jo lam. Christoffer, gå ind på fars kontor. Nu, Christoffer. Og den her, den bliver ikke rar overværet. Hvad var det, du sagde der, Adam? Han er jo lam. Er han ikke lam, Ivan? Er han nu også det? Nej, Adam. Er han det? Ja. Han er spastisk lam. Jamen, det er jo fuldstændig vanvittigt, det her. Khalid, hvad har du at sige? Khalid. Ham er det jo. Ivan, han er spasserlam. Din søn er spasser. Din kone tog sit eget liv. Din mor døde og blev født. Og din far voldtog dig og din søster. Se på mig, Ivan.
Ser du på mig? Du bløder ud af den øre. Du bløder ud af den øre, Ivan. Kraft helvede. Den anden vej. Ivan bløder ud af øret. Nå, det har jeg også prøvet. Du skal bare drikke mælk, Ivan. Du skal drikke masser af mælk. Giv nu op, Ivan. Adam. Der er noget, du skal vide. Christoffer har lige været igennem en meget lang og hård influenza, og jeg skal være den første til at indrømme, at han ikke har været helt på turen i den her uge. Så står du. Slår nogen der på den ene kind, så vend den anden til, Adam. Jeg har Gud på min side. Husk. Hvad fanden er der med ham der? Hvorfor er han sådan? Han skal da spørges ind, mand. Ja, nu er jeg jo altså ikke typen, der render med sladder, men Ivan, han har jo altid været lidt af et fænomen her på hospitalet. Det ved jeg ikke, om du er klar over. Hvor fanden skulle vi vide det fra? Han er syg. Han er meget syg. Ja, det ved jeg sgu godt. Nej, jeg er ikke sådan. Nå ja, det er han også, men... Nej, han er rigtig alvorlig. Møghamrende syg, ja. Hvad fejler han da? Cancer. Han har en svulst oven i hovedet på størrelse med en volleyball. Ja, den onden lyne mig aldrig set nogen med så stor en svulst oven i hovedet som Ivan. Ved du hvad? Jeg smadrer dig, hvis du også fortæller mig, at han er et omvandrende mirakel nu. Har du nogensinde hørt om Ravashi-syndromet? Kilman Ravashi var en indisk fodboldspiller, som fik begge fødder kørt af ved en go-kart-ulykke i 1957. Det specielle ved Ravashi, det var, at han i en choktilstand efter ulykken løb hjem på stumperne af sine ben. Hans hjerne blokerede simpelthen for det faktum, at han ikke længere havde nogen fødder. I 2 måneder passede han sin træning. Han beholdt endda sin plads som midtbanespiller på sit hold i Bombay. Uden fødder? Det var et dårligt hold. De lå vel i midten af det, vi herhjemme kalder for serie 5. Men Ivan, han har været igennem så mange ulykker i sit liv, han er blevet nødsaget til at opfinde en grund til det, for at kunne holde det ud. Derfor har han opfundet, at fanden eller Satan er ude med riven efter ham. Spørger du Ivan, jamen så vil han sige, at alting det er en test. Du er blevet sendt for at teste ham. Hans cancer er en test. Hans handicappede dreng er en test. Heroppe i Ivans hoved kæmper han en indædt kamp med selve Satan. Og Ivan, han har sgu ikke tænkt sig at tabe dog. Så han blokerer ligesom Ravashi.
Han fornægter simpelthen alt, der ikke er godt. Død, lemlæstelse, ulykke, ondskab, jamen den slags eksisterer slet ikke i Ivans verdensbillede. Men hvis han fortrænger det, hvorfor bløder han så ud af øret? Det spørgsmål, det stiller vi os selv. Personligt, så tror jeg, det er, når det kommer for tæt på. Der er nogen, der har været ved at trænge ind til ham. Ivan, han er blødt ude af øret en gang før. Det er 3 år siden. Hvad skete der der? Ja, nu kendte du jo ikke hans søster Katinka. Hun var en værre smatsur. Bollede med Gud og hvermand. Og jeg knæppede hende sgu selv. En gang hun var inde for at få taget på løberen. Da hun kørte galt og døde nu, der var Ivan ved at bryde sammen, og der blødte han ud af øret, og hans sygdom den blev værre. Hvad så? Ja, kender jo Ivan. Og derefter så fløjtede han fandme lystigt igen. Men det vil sige, at man kunne slå ham helt ihjel, hvis man fik ham til at indse tingene? Ja, teoretisk, ja. Giv op, Adam. Jeg har Gud på min side. Glem andre det. Ej, komfuret det er gået i stykker. Jeg ville have lavet en pizza til Christoffer, men nu er ovnen brugt sammen. Jamen, det skal vi da ordne, Gunnar. Men jeg ved ikke, om jeg kan lave det. Det tror jeg godt, vi kan finde ud af. Hvor gik Christoffer hen, siger du? Han er stadig inde på kontoret, tror jeg. Der sidder en dame derinde, hun er ret ked af det. Ja. Hun hedder Sara, og hun er super lækker. Da hun så Christoffer, så begyndte hun at skrige helt vildt. Jeg prøvede at give en kaffe og alt muligt, men hun overhovedet ikke har noget. Ja, godt. Men jamen, så må vi da hellere. Nå, er du kommet på besøg igen? Har han opført sig ordentligt? Sig til mig, det der ikke er din søn. Det kan jeg i hvert fald ikke sige, for det er Christoffer, det her. Er I overhovedet blevet præsenteret for hinanden? Hvordan kan du så finde på at sidde og sige sådan noget? Hvordan kan du finde på det? Sig hvad for noget? Du sagde til mig, at der ikke var noget galt med ham. Du sagde til mig, at han kunne alle mulige små regnestykker. Ikke så små er de altså heller ikke. Prøv at give ham nogle plusstykker. Det må godt være svært. Adam, måske ville det være en god idé, hvis du gik ud og hentede nogle af de småkager, som så godt kan lide. Jeg kommer med. Er der nogen, der er sulten? Så kan du godt slutte vores nye komfur til. Og så må vi se, om der er lidt mere ryggrad i det her. Hvad laver I? Jeg vil have mølt. Ej, det skal du se, Adam. Det er kun rigtig skrabt sig. Det er faktisk sgu da ikke skide smart, du til at drikke dig patte stiv, men når du er gravid. Ja, det er måske lidt for sent at tænke på nu, ikke? Jeg hjælper Sara med at omskrive en artikel. Nå, om hvad? Om tigerne i Østen. De har grebet det helt forkert an. Prøv at se, hvordan de skriver, der kun er 400 tilbage. Ja, skønt. Men det er jo fuldstændig vanvittigt. De er jo med til at udrydde den på den måde. Ja. Ligesom når man ringer sidste omgang på et værtshus. Hvad gør man så? Ja, hvad gør man egentlig i sådan en situation, Gunnar? Man køber sig en øl og en lille en. Gør man sgu da ikke, mand. Det gør man sgu da. Gunnar har fuldstændig ret. Du vil simpelthen bare gøre noget ved. Hold kæft. Og igen, mand. Hold din kæft, der blander udenom, mand. Ja, Adam, jeg synes altså, at du skal holde op med at forstyrre os, for vi har meget travlt. Der dør 5 tiger om dagen. 6. Der dør 6 tiger om dagen, idiot. Ja.
De kan i hvert fald hoppe højt sådan nogle tiger der. Adam, jeg kan lige så godt sige det med det samme. Du må hellere komme med. Hvad er der? Ja, så har vi selvfølgelig fået et nyt problem med æblerne. Men skal vi sige om 5 minutter? Nede ved træet. I morges kommer jeg kan ikke forstå. Jeg kigger på frugt. Jeg ser den orm. Det var nu ikke helt sådan, det skete. Faktisk så var det mig, der opdagede det først. Men jeg behøver ikke at få æren for det, Ivan. Kraft helvede, de bor på anden frugt. Men det er jo simpelthen for frækt, det her. Ja, Adam. Det stopper aldrig. Nå, vi må få gjort noget ved det her. Ned med al den syge frugt, og så må vi sprøjte resten. Og Gunnar, kommer du lige med mig? Vi to, vi skal ordne på Nordkops himmelflugt. Poul Begel Hermann. Kendt blandt venner og i særdeleshed fjender som Poul Nordkap, levede et langt og rigt liv. Poul var et af de mennesker, der lærte, at for at kende Gud, skal man have sit djævlen i øjnene. Og det havde Poul Nordkap om nogen gjort. Poul lærte også, hvor nyttesløst det er at kæmpe mod det gode. For på trods af al den grusomhed, alle de skrig og al den gråd, han var med til at fremkalde i sine unge år, så indså han, at det i sidste ende blot var et sølle moment. Vandene blev oprørt for en stund, men det var spild af kræfter. For verden fortsatte sin gang, og det gode sejrede som altid. Og derfor kunne Poul også vende hjem til sin Gud med ro i sindet. Adam og jeg, vi sad ved hans side den torsdag, hvor han sov stille og fredeligt ind. Og hans sidste ord, det var: jeg er ikke bange, jeg er parat.
Men nu skal det hele jo ikke handle om Paul, fordi den her dag i dag, det er jo også den dag, hvor Christoffer han runder sin 9. sommer. Og inden vi løber ned i sidehuset og fylder os med kakao og boller, så synes jeg, at vi skal ære Pauls minde ved at synge hans yndlingssalme, nemlig Kaj Munks 634. Du ved det nok, mit hjerte. Sidder du der? Jeg troede, du var gået i seng. Jeg vil godt snakke med dig. Kan vi ikke gøre det i morgen, Adam? For det har været en lang og besværlig dag for lille Christoffer her med al den opmærksomhed. Ikke også, skat? Jeg vil godt snakke med dig nu. Ja? Ja, hvad så? Smut lige ind på første kontor, skat, ikke? Og tag et tæt på, så du ikke får sig. Ja, hvad er det med dig? Hvad er der galt? Hvad er det med lavkagen? Hvad nu, hvis det ikke er djævlen, der tester dig? Hvad mener du? Hvad nu, hvis det ikke er ham, der har været efter dig alle de år? Nå, så du vil famle lidt igen, Adam. Ja, godt. Så hvis ikke det er djævlen, hvad er det så? En lille nisse måske? Eller så lige pludselig så er fuglene og komfuret og ormene, det er bare rent tilfældighed. Er det det, du går og siger til folk nede i byen nu? Adam, er det det? Gud. Hvad bare? Gud. Ja, jeg forstår ikke, hvad du siger. Hvad nu, hvis det er Gud, der er efter dig, og ikke djævlen? Hvorfor i alverden skulle han dog være det? Det er, fordi han hader dig, Ivan. Jeg har læst den her bog, Jobs bog. Ja. Den du også læst, ikke? Ja, den har jeg så aldrig fået læst, for den handler jo bare om en krokodille. Eller, det er i hvert fald, hvad jeg har hørt. Ja, der er masser med en krokodille i. Men den handler også om noget andet. Kan du huske, Gud slår Jobs kvæg ihjel? Hans 7 kameler og hans 10 børn. Hvad? Han tager alt frem og gør ham spedalsk. Mener det der noget, Ivan? Jeg har jo aldrig haft en kamel. Se på mig. Se på mig, Ivan. Du ved godt, at det er Gud, der har gjort alt det her, ikke? Du har ikke Gud på din side, Ivan. Jo, jeg har. Men jeg tror ikke, jeg skal på noget af det her pisse her. Du skal bare vide op dit syge lille hoved, ikke? At det er Gud. Djævlen har ikke brugt så meget som 2 sekunder på dig. Gud vil ikke hjælpe dig, Ivan. Han vil slå dig ihjel. Men du er bare så tykhovedet, at du ikke kan fatte det. Hvorfor gør du det her mod mig? Det er fordi, jeg er ond. Og der er ikke noget, du kan gøre ved det. Den lille brand på himmel. Har vi været kørt? Ja, det tror jeg nok. Han har glemt hans spasserbarn.
Kraft, helvede, den var helt frisk. Den er hver aften, vi går sulten i seng på den mave. Puh. Han er færdig. Han er lige til at lukke op og skide i. Har du fået kaffe? Nej. Skal han? Dø? Ja. Det kan du fandme tro, han skal. Hvorfor tror du, at stodderen han pludselig begynder at bløde ud af samtlige huller i kraniet? Jeg giver ham 4, højst 5 uger. Set ud fra et medicinsk synspunkt, så er det jo sådan set også underordnet. Det vigtigste er, at han kommer til fornuft. Det må på en eller anden måde være lykkedes for dig at pille troen fra ham. Det er jo sådan set også derfor, jeg godt vil give den kop kaffe. Det skulle lige mig. Nå, jeg er oppe. Er du klar? Kom nu op, Ivan. Vi skal bruge stuen. Gå nu med Adam. Ja. Kommer du? Og du ringer bare, når han bliver farvekræftet. Så får han en stue og et skud morfin til at sove ind på.
Gud, han hader os, Kristoffer. Det har han altid gjort. Ja, det ser jo ikke så godt ud. Kald de andre sammen. Ja. Det er sådan, at Adam ved det allerede. Men ja, jeg skal dø. Hvordan dø? Jeg er syg, Khalid. Jeg skal ned til ormene. Skal du så ikke være her mere? Nej, Gunnar, det bliver nok lidt problematisk. Hvad skal vi så gøre? Ja, men jeg vil da håbe, at I... Det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, hvad I skal gøre. Jeg ved ikke rigtig noget mere, Gunnar. Hvis der er noget af det, jeg har sagt, som I kan bruge, så gør det. Og hvis ikke, så lad være. Jeg er ligeglad. Jeg har ikke mere at sige. Hvor skal du hen? Jeg har lyst til en drink, okay? Jeg har faktisk tænkt mig at drikke igennem for en gang skyld. Det synes jeg faktisk, jeg har fortjent. Gunnar! Lad mig være, du! Ja, din idiot. Gunnar, det er sgu da for åndssvagt. Der sad et hår. Ring til hende. Det er 3 af dem. Det bliver en lille kage. Det bliver kraftigt med en god kage. Det er Ivan fortjener god kage. Hvad fanden laver du? Plukker ævler. Sammen med en perker. Hvad er der sket? Ja, det var et lyn. Hvad helvede er der galt med dig? Prøv at gøre os til grin, eller hvad? Hvorfor siger du det? Du render rundt og taler om æblegrød. Du kravler i træer med en nære. Er du blevet idiot, eller hvad? Nå. Esben, jeg synes bare, jeg skal køre igen. Hvad siger du? Jeg siger, at du skal skride for æbletræet, så din tykke ven med hjem. Jørgen, gider du ikke lige at lære vores lille sorte ven, hvordan man taler til folk her i landet? Så. Hvad fanden laver du? Jeg fik stress. Du kigger selv, han kommer med den knæ, den psykopat-knæ. Skyd mig! Okay, der er mange vidner, der er masser af vidner. Det er ikke første gang, han gør det. Skyd mig, Esben! Jeg har sagt undskyld, din fede svin, så hold dig om kæft. Hvad nu, skal vi snakke den ihjel, eller hvad? Esben, hold godt, tag ham væk herfra. Det her, det kommer du til at fortryde, du gør. Og dig, dit sorte svin. Du er færdig. Du er død. Hallo, er du dum, eller hvad? Det er mig, der har den pistol. Ej, så op, du kan ikke bare stå og skyde folk sådan. Adam, du kigger selv den situation. Han kommer med den skulder. Den psykopat-skulder. Kræfter med du ryg nu. Hvordan så holder du op? Det er fordi, jeg er ude af den balancen. Det kommer på at sige, Ivan i den humør. Det er en lortedag, det her. Jeg skrider fra hjem fra den bøsseland.
Khalid. Ham bliver du sgu nødt til at snakke med, Ivan. Der får vi problemer. Gunnar begynder også at opføre sig mærkeligt. Ja, hvad skal man sige? Altså, de har jo brug for dig, ikke? De vil gerne være i fred. Ja, men jeg synes alligevel, du lige skulle tale med dem. Ikke? De lytter også mere til dig. Så ligger de ævler på køl. Gør, hvad du vil. Gunnar, hvad laver du? Ikke noget. Hvor er Sara? Hun er kørt. Hvad skal du med de ting der? Det var lidt aubergine. Og ketchup? Det var en. Alle folk sagde, den var en. Den slikstreg. Hvorfor går du ikke ind? Det er ikke noget, du står der. Gå med dig. Må jeg lige se, hvordan du bor? Nej. Hun blev meget fuld. Hvad har du gjort? Ikke noget endnu. Hun var fuld. Hun ville gerne selv, tror jeg. Læg de ting fra dig. Hun kan også lade at drikke sig så fuld. Ja, men jeg må også hellere se at komme i seng. Du kom med her. Kom afsted. Afsted. Kom. Hold da op, hvor er der mange geværer, det. Khalid, hvad skal du? Jeg skal på tank. Den stedet skal dø en gang for alle. Vil du ikke hellere blive her? Nej. Ej, du har ikke tænkt dig at skyde nogen, har du? Du blander udenom, Adam. Jeg vil ikke skyde på dig. Den er ikke rigtig. Gunnar måske okay, men ikke dig. Du blander det igen. Jeg skyder på din ansigt. Skal vi ikke tage med sig? Vil du røre med mig? Ja. Det kraft vil være hyggeligt. Men du er ikke rød den bil. Nej, okay. Jeg ved. Kom, ind med dig. Jeg går lige derinde først. Hvorfor? Jeg skal bare låne deres lokum. Okay, 2 minutter. Men du er ikke skyde nogen først, Adam. Først jeg kommer. Ja. På, Gunnar. Hey! Har I en badegang? Så løb. Kom afsted. Kom afsted! Løb. Hvor er den som ansat, Adam? Ja, de stak af. Kraft helvede, stik af. Er I klar? Skal du ikke også lige have nogle smøger? Nej, kom nu for helvede. Kom nu afsted! Gunnar!
blevet ramt. Det gik sgu da meget godt, ikke? I må altså snakke med Ivan. I skal sgu have noget hjælp. Begge to. Det skal han også. Ja. Kom. Og så sæt den hue af. Ja. Nej. Hvor du af, Karl? Men vi skulle lige på tør. Han er fuld. Nej, du er hyggelig. Du er sød. Hvad laver du? Hvad? Hvor er de andre ævler? Det må vi spise. Det var stillet frem inde på bordet. Det har du ikke. Det har du bare ikke. Du har ikke et 7 Drengen ævler. var sulten. Der var kun øl i køleskabet. For helvede altså. Det ser da flot ud, det der tøj der. Var vi sammen i går? Tøssegruppe kom på retur. Adam, se, den er vokset. Gå ind i kirken, Khalid. Hallo, jeg løber ikke nogen sted på grund af den bøsseflare. Fuldstændig idiot, mand. Prøv at se, hvor mange de er. Gå ind i den kirke nu. Anders i røven, mand! Vi skal bare fat i ham! Hold op med den larm der. Ved I hvad? Det burde ærligt talt ikke være nødvendigt for mig at stå her og bede om lidt ro. Jeg har 6, måske op til 7 dage tilbage at leve i, så jeg synes ærligt talt, jeg er berettiget til at få lov til at sove lidt igennem. Jeg orker simpelthen ikke flere af jeres ubehagelige typer. I skal gå her. Bare bland dig udenom, ikke? Vi skal bare fat i ham perkeren, og så skal vi nok ordne ham. Jamen ved du må gøre lige, hvad du vil. Du skal bare ikke gøre det her. Så må du tage ham over en skov og ordne det, du skal. Der skal være ro nu. Hent ham nu, ikke? Det der, det er simpelthen så frækt, det ved du godt, ikke? Så må vi gøre det på en helt anden måde. Godt, kom. Alt, hvad der larmer, afleveres her. Kom. Er der nogen, der har noget her? Ja. Hvad har du? Den der. Den kan også. Kom, og den der. Fint. Okay. Hvad fanden laver han, mand? Idiot! Var det ikke min skyld? Kom nu, Esben, mand. Lad os skride. Gud. Det er det, man i fagsproget kalder for en halv Kennedy. Den løber han sgu ikke fra, den der. Det kan jeg godt fortælle dig. Ja. Sig nu pænt farvel til ham, ikke? Så sørger jeg for en kande kaffe. Jeg synes altså, det er lige hårdt nok, at du tager kirkens bil, Khalid. Det er trods alt til de døde. Hold kæft, Gunnar. Nå, så det er den farvel med jer. Du kunne jo også blive her. Det vil være, at Ivan vender tilbage. Ivan er fattig som folkekirkesanger, og alle ved den. Jeg skal hjem nu, det er bedst for mig. Hvad du siger, Adam?
det ved jeg ikke. Det må du jo selv om, jo. Jeg skal hjem. Jeg er ked af det med Ivan. Og det er synd for, den æble kan ikke blive noget til dig. Vi ses af dem. Den Sara. Fuck dig, Gunnar. Jeg er okay. Gå ind til dig selv. Nu må du ikke blive sur, vel, men... Hvor er det fra? Jeg gider ikke, hvis du skal slå. Jeg kommer til at tage det. Nu må du undskylde. Jeg lover, jeg skal aldrig gøre det mere. Ja. En seng er tom. Ja. Hvor er han? Det her, det giver ingen mening, Adam. Jeg er en mand af videnskaben. Jeg tror på tal, på diagrammer. Jeg skal kraftedeme hen et sted, hvor folk de dør, når de er syge, og ikke sidder i haven og æder cowboy toast, når de er blevet skudt igennem hovedet. Sidder han nede i haven? Ja. For en halv time siden, der rejste han sig bare og gik en tur. Kolen, den har skudt svulsten pist væk. Nu siger de kraftstejl med, at stræden han er rask. Jeg gider den onde lyne mig ikke mere. Hej, Adam. Jeg har bagt en helkage. Ja. Skal vi smage på den?
Hvad er barnets navn? Ivan Lambert Andersen. Ivan Lambert Andersen. Jeg døber dig i faderens, sønnen og i Helligåndens navn. Amen. Tusind tak, faste Fjeldsted. Tusind tak. Det var så lidt. Og Adam, Husk nu at komme og besøge os, ikke? det tror jeg ikke, vi får tid til. Ja, for vi rejser nemlig til Indonesien på mandag. Det lyder spændende. Er det på grund af tigerne? Nej, det er nu også fordi, jeg har tænkt mig at begynde at spille tennis igen. Men de har mægtig gode faciliteter, men det er selvfølgelig mest på grund af lille mand. Derude, der kan man ikke rigtig se, at han er mongol. Der ligner han bare alle de andre. Ja, det er i hvert fald et fascinerende dyr som tiger. Men I er altid velkomne, det ved I. Det ved I, ikke? Og Adam, vi skal så også til afsted. Skal du ikke klæde sig om? Jeg gør det i bilen, vi har ikke tid. Kom nu, Gunnar. Arne og Noller. Dag, Ivan Fjeldsted, men Ivan er helt fint. Godt. Men det her, det er i hvert fald min assistent, Adam Ole Pedersen. Og vi har glædet os rigtig meget til, at I to skulle komme. Men skal vi så ikke bare se at komme afsted, og så tager jeg de tasker her? Fanden er der galt med dit øje, mand? Jeg forstår ikke, hvad du mener. Du ligner en spasser. Gør nu også det, hva'? Ved du, hvad jeg tror? Jeg tror, det er en fræk måde at prøve at bryde isen på. Men vi kommer da lige igennem byen, når vi skal på vej hjem. Så kan vi da spørge folk, hvad de render rundt og synes, jeg ligner dernede. Og det er måske ikke lige et sted at tage den diskussion, fordi så kommer du meget hurtigt til kort, min fine ven. Tror du ikke det? Ja, det øje, det fejler ikke noget. Vi tager den diskussion i bilen. God idé, Adam. God idé med den diskussion. Ja, kom. When you rise in the morning sun, I feel you touch my hand in the pouring rain. And the moment you wander far from me, I wanna feel you in my arms again. And come to me on a summer breeze, keep you warm in your love and you softly lean. And it's me you need to show. How deep is your love? How deep is your love? I really need to love. 'Cause we're living in a world of fools, breaking us down. But they all should let us be. We belong to you. To